Velkommen til denne tekniske guide om Dell Inspiron. Vi er Kelatos Informática, specialister i teknisk reparation. Vi henter din enhed hjemme hos dig, udfører en gratis diagnose og sender dig et tilbud, før vi reparerer. Ingen opkald, ingen ture. Vi holder til på Calle Joaquin Maria Lopez, 26, Madrid. Bekvemt, gennemsigtigt og professionelt. Link i beskronerivelsen. I dag ser vi på et problem, mange oplever med deres Dell Inspiron. Skærmen tænder ikke. Dette kan skyldes flere faktorer, såsom en defekt skærm, problemer med LCD-dækningen eller en fejl i forbindelserne. Hvis du ikke får dette problem løst i tide, kan det føre til mere alvorlige skader, som kan være dyre at reparere. For at udføre denne reparation har du brug for nogle grundlæggende værktøjer: en stjerneskrone-rugetrækker, en flad S-krone-rugetrækker, en sugekop, nogle plastikkort og en ny LCD-skærm samt LCD-dækning til din Dell Inspiron. Før du starter, skal du sørge for at slukke din bærbare computer og tage strømmen ud. For at åbne enheden sikkert skal du forsigtigt skille de to dele af skærmen fra hinanden ved hjælp af sugekoppen og plastikkortene. Vær opmærksom på, hvordan skærmen er fastgjort, så du kan samle det hele korrekt igen. Når skærmen er adskilt, kan du se det interne komponent, som sandsynligvis er skyld i problemet. Kig efter eventuelle synlige skader eller løse forbindelser. Det kan være nødvendigt at fjerne nogle S-kroneruer for at få adgang til LCD-skærmen. Husk at bruge den rigtige styrke, så du ikke beskadiger S-kroneruerne. Når du har fjernet de relevante S-kroneruer, skal du forsigtigt løsne skærmen fra dens tilslutninger. Hvis det på dette tidspunkt føles for kompliceret, så husk at vi hos Kelatos henter din enhed hjemme og sender den repareret tilbage til dig. Efter at have fjernet den defekte skærm, skal du tage den nye LCD-skærm og tilslutte den korrekt. Sørg for, at alle kabler er synkronere, og at S-kroneruerne er strammet korrekt. Når du har samlet enheden igen, skal du sørge for at teste skærmen, før du lukker den helt. For at undgå, at dette problem opstår igen, er det en god idé at undgå at udsætte din bærbare computer for stød eller fald. Sørg for at rengøre skærmen regelmæssigt, opbevare enheden korrekt, når den ikke er i brug. Hvis du ikke vil risikere at beskadige din enhed, så henter vi hos Kelatos den op, reparerer den og leverer den hjem til dig overalt i Danmark. Link i beskronerivelsen.